I dag vil jeg gerne bevise sætning 4, hvilke af de her sætninger de kan bruges til f.eks. at beregne sider og vinkler i en retvinklet trekant. Vi starter med at tegne en standardtrekant. En standardtrekant, det er en retvinklet trekant med en hypotenuselængde på 1. Grunden til det er fordi der er noget, der hedder enhedscirkel. Enhedscirklen bliver brugt blandt andet til at definere cosinus og sinus og tangent. Inde i den her cirkel der er en trekant. Cirklen har en radius på 1, hvilket også gør, at hypotenusen, den her trekant, er 1 lang, hvilket gør det til standardtrekant. På den her trekant, der er den her side, hvilket så er B, det er svarer til cosinus til A, og det her, hvilket er side A, svarer til sinus til A. Det bliver så også det samme over vores standardtrekant herovre. Det er cosinus til A, og det er så sinus til A. Vi vil så gerne finde en forstørrelsesfaktor. Så vi tegner endnu en trekant. Denne trekant er også, den her trekant, den er ligedannet med vores standardtrekant. Det betyder, at den har de samme vinkler som vores anden trekant. Den her trekant, for vi kan forskel, kalder vi den A-mærke, B-mærke og C-mærke, altså trekant A, B, C-mærke. Den her trekant, det er en større trekant og mindre. Altså, den her trekant, den kalder vi bare for A, B, C. Vi vil så gerne regne på fremskrivnings- eller forstørrelsesfaktorer. Det gør vi ved, at vi kender siden C herovre, så vi begynder at regne på C. Vi siger C er lige med C her divideret med C-mærke, hvilket er den her over. Siden vi ved, at C-mærke er 1 lang, kommer det til at slå C divideret med 1, og det bliver så bare C. Vi ved derfor, at du skal faktisk skrive K her, fordi K det betyder forstørrelsesfaktoren. Så K er lige med C, hvilket betyder, at den her trekant er C gange større end vores standardtrekant. For at begynde at bevise den her over, så vil vi gerne kigge lidt på siderne i vores trekant her. Trekant ABC. Vi starter med at kigge på side A. Vi ved, at A, den er A gange C stor. Er A-mærke gange C stor. Det herovre, det er A-mærke. Siden af den standardtrekant kan vi konkludere, at A-mærke herovre må være sinus til A lang. Vi kan derfor skrive, A er lige med sinus til A gange med C. Fordi vi gerne vil vise den her sætning her, så isolerer vi C. Det gør vi ved at dividere med, vi isolerer sinus til A, og det gør vi ved at dividere med C på begge sider af lighedstegnet. Der kommer derfor til at stå A divideret med C er lige med sinus til A. Det er så den første sætning her. Vi vil bruge samme metode, og vi begynder nu at kigge på side B. Igen ved vi, at B er lige med B-mærke gange C, som er forstørrelsesfaktoren. Vi ved efter samme logik, at B i vores standardtrekant svarer til cosinus til vinkel A. Vi skriver derfor, at B er lige med cosinus til vinkel A gange med vores forstørrelsesfaktor C. Igen vil vi vise den her sætning her, så isolerer vi cosinus til A ved og dividerer med C på begge sider. Det kommer til at B divideret med C er lige med cosinus til A. Ja. Til sidst, der vil vi gerne herover, og det er fordi vi gerne vil vise det sidste. Tangens tag er lige med A divideret med B. Vi ved jo,
at vores, og det her i standardtrekanten herovre, der ved vi jo, at A svarer til sinus A, og B svarer til cosinus A. Vi skriver derfor, tangens til A, tangens til A er lige med sinus A divideret med cosinus A. Fordi vi har bevist de her to op, så ved vi derfor, at det faktisk, at vi kan omskrive det her til tangens til A er lige med A delt med C divideret med B delt med C. Vi forlænger vores brøker, fordi vi gerne vil bevise den her sætning her. Vi forlænger med C på begge brøker. Derfor går C'erne ud med hinanden. Og der kommer derfor til at stå tangens til A er